kanoner er knust. Nu ligger du helt forsvarsløs. Nu kommer katten. Katten med de onde øjne. I dag. Det har været kanon. Altså, jeg takker Bente og Mathias for deres logistikarbejde. Fuck folk, der har smartphones. Hvorfor hedder du Ballegård? For helvede, mand. Vi skal ind og se noget. Jeg er meget ned over det. Man kan jo ikke snyde, hvis man ikke kan redde. Ja, det vil man også være sparke til dæk! Den der æderkop her, den der er levende, så har jeg ikke stået i den her afstand. Vi har lavet et lille show til jer her. Tydeligt. Hun er hårdt tilbage, hun er mere end nydelig. Oh ja, hun gør det. Hun er dreng omkring sig, som jeg har penge på mit kort. Hun er ikke lækker, hun er staged over. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror jeg sover. For det kunne være en drøm, så jeg niver mig i armen igen. Den rører så vild, at nogen burde tænde den. Down, upti, Martini i hånden og sko for Gucci. Jeg ser det for mig nu, date og sushi, mand. Hun er på gulvet nu, shake and booty. Kigger på mig, som havde jeg gjort noget forkert. Da hun rører på sig selv, hun er langt fascineret. Skal jeg gå, blive sen og tilfældig? No, jeg slapper af, jeg føler mig heldig. Natten er ung og pigen er smuk. Jeg har alle mine homies her, beatet af dog. Og ved du hvad hun siger til mig? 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 Hun siger: Baby, lad mig poppe den for dig. Lad mig poppe den for dig. I came in like a For helvede, mand.